Med hjælp fra den teknologiske udvikling, så kan vi i dag langt mere end bare fotografere verden inde i ravet. Jeg står her i et rum med noget af det ypperste inden for CT-scanning. Og vi vil nu prøve at scanne et stykke rav med et 45 millioner år gammelt stankelben. Ved at scanne et stykke rav i en CT-scanner som denne her, så håber vi på at kunne genskabe dette stankelben som en computermodel. Det er nu lykkedes også at genskabe stankelbenet i 3D. Derfor kan vi nu rejse helt tæt på insektet og se det fra vinkler, der før ikke var mulige. Rav har været studeret videnskabeligt i mere end 100 år. Men denne helt nye mulighed tager forskningen til nye højder. At kunne scanne ravs indhold vil revolutionere forskningen. Og det her, det er kun begyndelsen. Med nutidens teknologi og ravs unikke evne til at bevare for eksempel dyr og planter, så kan vi se fortiden fra alle tænkelige vinkler og i helt uhørte detaljer. Detaljer, som ellers ikke ville være synlige, hvis for eksempel stankelbenet var blevet bevaret i sten. Det er jo totalt sci-fi. Det er ikke til at fatte, at det her er 45 millioner år gammelt. På den måde har ravet en unik evne til at fungere som en slags flaskepost fra fortiden, med vigtig information om den verden, der nu er forsvundet. Derfor er det også ekstremt vigtigt, at vi beskytter og passer på ravet, så også fremtidige forskere med bedre teknologi end den, vi har i dag, kan studere og få glæde af ravet.